sort som nære. Hvad leder du? Kamera ruller. Første der. Ja, det er godt. Er det lige når at starte med en akkord? Ja. Og jeg går i noget... Om ikke andet, så bare 1, 2, 3, 4, så kører vi. Okay, hvis vi siger lige en gang. Og hvis jeg siger... Det er også lidt.
højt. Ja, Vi spiller også alt for hurtigt. Alt for højt og alt for hurtigt. I hvert fald i forhold til pokalen. Ja, helt vildt. Der Vi skal alle sammen lige have den lykke nedad. I klar på det? Det er fordi, man bliver så excited den der sang. Altså, man bliver virkelig meget. Hvordan i forhold til trommerne, fordi altså, det er svært at slå blødere på en takt. Jeg synes trommer, de kan godt have lov til at være høje på samme tid, fordi at Jeg har altid meget spillet sådan, at du skal slå. det er rart, at der er sådan en takt, der er hårdfast og sådan noget, men altså, du slår altså også, som du gør, ikke? Ja, det er lige præcis. Det er meget svært at tage lidt. Fordi man er nødt til at se på et slag, hvornår man skal starte slaget. Og det har jeg lært som en. Når jeg slår, så skal jeg slå på det samme hårdt. Så altså, jeg kan godt sådan... Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Det er ret svært. Så, men det er jo bare, det er heller ikke det, der gør, at det er så alt for støjende. Det er, at der er to guitarer, der spiller rigtig, rigtig højt over. Så det er ikke bare vokalen, der skal op, eller hvad? Hvad siger du? Det er bare vokalen, der skal op, eller hvad? Nej, det er guitaren, der skal ned. Jeg kan kun høre det om fra. Jeg har lige givet Jeg kan godt lide den der del, hvor det bare skal højere og højere. Alt skal højere. Det er jo det der, altså. Aldrig skulle neddreje. Det ville jo være så fantastisk ved at spille på et stadion. Okay. Altså, jeg hører på det, jeg hører på en enkelt del af det. Altså, de ting, jeg skal kunne høre, men det samme, så hvordan det lyder samlet, det kan jeg ikke høre for mig. Nå, skal vi lige stoppe ham her? Altså, jeg er helt så. Det er bare for at sige, det er godt.